Vi har haft en helt fantastisk sommerferie her, og den første video, som jeg lægger ud her efter sommerferien, det er lidt om, hvordan at Leia, hun er med til at strikke. Leia, hun elsker nemlig at strikke sammen med mor. Hun synes, det er rigtig hyggeligt. Det er sådan noget, der minder om 10-20 sekunder. Og jeg skal skynde mig at sige, at Leia, hun er 2 år og 7 måneder, og hun strikker absolut slet ikke. Og jeg prøver heller ikke på at pjæse det frem eller noget som helst. Men hun kan bare rigtig godt lide det der med at sidde sammen med mor og have nogle strikkepinde og have noget garn. Og det jeg så gør, det vil jeg prøve at vise dig lidt i den her video her. For jeg prøver faktisk på at give hende en fornemmelse af, at hun er med. Uden at give hende en fornemmelse af, at hun kan noget, der er overdrevet fantastisk. Men en fornemmelse af, hvordan det kunne blive senere hen, når hun forhåbentlig en dag for alvor har lyst til at lære at strikke. Og jeg har filmet sådan nogle små filmklip her, som jeg så vil tale ind over imens. Så måske så er det her inspiration til, hvordan at, du kan strikke derhjemme med dine de allermindste. Eller måske bare en lidt sjov video. Det er særligt om morgenen, at vi sidder og strikker. Og ja, du kan se Leia, hun efterligner det lidt. Hun har en strikkepinde i hver hånd. Det vi gør, det er, at jeg har givet hende en masse garnrester, som jeg har viklet op som nøgler, og så får hun lov til at vælge garn. Og så strikker jeg lidt for hende med de her garnrester her. Og det er bare sådan tilfældige rester og på tykke pinde, som nogle gange er et par tråde sammen, og nogle gange så er det med en enkelt tråd. Og så får hun ligesom fornemmelsen af, at hun får lov til at være med, og at hun får lov til at strikke. Og når vi er færdige, så bliver det her bare et langt halserklæde til hendes bamse. Og ja, det er mig, der har strikket alle maskerne. Hver gang vi skifter farve, så strikker jeg lidt. Men skriv endelig din bedste tip herunder, hvis du har strikket sammen med børn. Hvad gør du, og hvad synes du er rigtig, rigtig fint i forhold til det med at strikke med børn? Og så vil jeg sige også, at herunder, der har jeg også linket til nogle af de andre videoer og blogpost, jeg har omkring det med at strikke med børn. For jeg har lært rigtig mange børn at strikke, og jeg synes jo, børn de skal have en vis alder og en vis kognitiv udvikling, før de er klar til at strikke. Man kan ikke sige, at alle er klar til at strikke, når de er 5 år. Fordi at man i min aldersgruppe, og sådan er det jo heller ikke engang, men tidligere hen, så lærte de fleste at strikke, når de måske var en 5 år. Senere så lærte de det først i folkeskolen, og nu lærte de det måske slet ikke i folkeskolen længere. Nu skal de lære det af nogle andre, og hvornår man klarer til hvad, det er forskelligt. Men det handler i hvert fald om noget med hånd-øje-koordination og finmotorik. Så det skal ligesom være koblet rigtig godt, inden man er klar. Og så vigtigst af alt, så handler det jo om tålmodighed. Og tålmodigheden hos en 2-årig, den er altså ikke helt fantastisk. Hun er i det ene og i det andet, præcis som det skal være. Men derfor så skal hun ikke snydes, hun skal have lov til at være med. Og det synes jeg faktisk, at man skal altid lade børnene være med på de præmisser, som der giver mening for børnene. Ligesom når de er med til at lave mad, jamen, så deler de måske et jordbær med æggedeleren. Og så har de været med til at lave hele frokosten.